I dag skal jeg fortælle lidt om binomialfordelingen, og først så vil jeg bare lige forklare lidt om noget baggrund på det, hvad det er. Jeg har først og fremmest her skrevet formlen op for binomialfordelingen, og man bruger den her binomialfordeling, når man har et forsøg, hvor der kun er 2 udfald, altså succes og fiasko. Man gentager forsøget et antal gange, og dette antal af antalsparameteren optegnes med n. Så er der sandsynlighedsparameteren, og den betegnes med p. Det er fordi, at der skal være en fast sandsynlighed for, at der bliver succes. Og vi har jo formlen for binomialfordelingen heroppe, hvor n det er antallet gentagelser, og p det er basissandsynligheden for succes. 1 minus p sandsynligheden for f uafhængig mellem basiseksperimentet. Så vi har den her del af formlen, som er det her heroppe. Og det er altså sandsynligheden for først at få r styks succeser, og så n minus r fiaskoer. Så har vi den her del af formlen, som er r succeser på k parentes nr måder. Vi har altså, at px er lig med r er lig med antal måder her gange sandsynligheden for en af dem. Så vi får her formlen. Så vil jeg bare lige forklare her trin for trin. Og man beviser jo altså ikke rigtig den her formel generelt for alle værdier af n, r og p. Man ser på et konkret eksempel. Og vi vil så argumentere for, at formlen gælder i tilfældet n er lig med 5, og r er lig med 3. Så vi har først vores formel her, og jeg har sat værdierne ind her. Så vi sætter 3 ind ved r's plads, og 5 ind ved n's plads. Så et basiseksperiment gentages her 5 gange, hver gang med sandsynligheden p for udfaldet succes. Og vi skal finde sandsynligheden px er lig med 3, for at få præcis 3 succeser. Men fordi at der kun er 2 mulige udfald af basiseksperimentet, må sandsynligheden for fiasko og sandsynligheden for succes tilsammen give 1. Så hvis sandsynligheden for succes er p, så er sandsynligheden for fiasko derfor 1 minus p. Og hvis vi betegner succes med s og fiasko med f, kan vi beregne sandsynligheden og få ss f. Altid først 2 gange succes, og derefter 3 gange fiasko. Og hvert udfald af basiseksperimentet er uafhængig af de andre, så derfor kan vi beregne sandsynlighederne for de enkelte udfald og finde sandsynlighederne for ss f. Og det har jeg skrevet hernede her. Så 2 succeser kan også fremkomme på mange andre måder. Det vil sige, at de kan skrives op på forskellige måder. For eksempel her, hvor jeg har skrevet ffssf. Hernede har jeg også en fssf. Altså et hvert udfald med 2 succeser og 3 fiaskoer har derfor sandsynligheden her p tredje gange 1 minus p tredje lig med p tredje gange 1 minus p opløftet i 5 minus 3. For så at bestemme px er lig med 3, skal vi lægge sandsynligheden for alle de mulige udfald med 2 succeser og 3 fiaskoer sammen. Og det har jeg så skrevet her, men man kan sige, at det fortsætter, fordi der er jo mange forskellige måder at skrive det på. Så hvis vi kan bestemme, hvor mange forskellige udfald, der kan forekomme med de her 2 succeser og 3 fiaskoer, så kan vi omskrive px er lig med 3 til px er lig med 3 er lig med antal udfald med 2 succeser og 3 fiaskoer. Så vi mangler bare her at tælle, hvor mange mulige udfald der er med 2 succeser og 3 fiaskoer. Og her kan det så hjælpe at tænke på, at vi har 5 pladser,
nummereret fra 1 til 5, som skal fordeles. Og først vælger vi de 2 pladser til succes, og derefter de 3 pladser til fiasko. Og det kunne for eksempel være pladserne 1, 3, 5 til succes, og så 2, 4 til fiasko. Problemet kan så formuleres som at finde antallet af kombinationer. Så hvor mange måder kan 2 elementer udvælges blandt 7, når rækkefølgen ikke rigtig har en betydning. Godt, så antallet af mulige kombinationer af 2 elementer af 5 kan så betegnes hernede ved k 5,3, 5, 3 og så 5 minus 3 her. Og det betyder altså, at k 5,3 mulige udfald med 2 succeser og 3 fiaskoer. Og sandsynligheden for så at opnå præcis 2 succeser kan derfor betegnes med den ligning, jeg har skrevet her, eller den, jeg har skrevet hernede. Px er lig med 3 er lig med k 5,3 gange p tredje gange 1 minus p opløftet i 5 minus 3.